Jamen, tak fordi jeg måtte komme og fortælle lidt om det her. Mit navn er Frederik Skov Hansen. Jeg er uddannet arkitekt tilbage i 99 fra Arkitektskolen i Aarhus. Allerede før jeg blev arkitekt, der var jeg modelbygger med Spindhammer Lassen og var med i 2 år der på rigtig mange spændende konkurrencer. Og yngstmand på holdet, der vandt konkurrencen omkring Arte i 1997. Men i 99 blev jeg færdig som arkitekt, og de næste 18 år brugte jeg Spindhammer Lassen de sidste 10 år som takstuschef på takstuen i Aarhus. I dag arbejder jeg for Zebra, jeg skiftede i Svøb, hvor jeg sidder som takstuschef, og jeg sidder ikke med fingrene nede i boldlejret og sidder og tager en projekt længere. Jeg er rigtig meget fokus på ledelse af virksomheden og kontrakter. De sidste 5 år af min ansættelse ved Spindhammer Lassen, der sad jeg også med kontrakter sammen med en in-house jurist. Og det var i den periode, hvor de store kvalitetsfondsprojekter blev udbudt, og der var et hav af forskellige kontrakter og udbudskontrakter, inden vi sad og læste igennem. Og der blev min interesse for kontrakt virkelig vagt. Så meget så jeg tog en MBA på Aarhus Universitet fra 2014 til 2017, og mit afgangsprojekt der, det handlede om brugervenlige kontrakter, eller visualiseringer i kontrakter, som blandt andet også tog del i det, der hedder brugervenlige kontrakter, som vi lavede her for 4 år siden. Så jeg har rigtig, rigtig meget fokus på, hvordan skaber man en kontrakt, som alle parter kan forstå, at man bruger det, vi lige har, den dialog, vi lige har lavet omkring, om det kun er for jurister. I Danmark har vi et rigtig godt udgangspunkt for at indgå aftaler med hinanden. Graden af tillid mellem parterne er relativt høj, og jeg ved godt, der er mange kontrakter, der kører skævt på et eller andet tidspunkt, men vi har dybest set et rigtig godt grundlag. Med afsæt i AB og ABR, så er det relativt nemt at indgå aftaler i Danmark, sammenlignet bare med Tyskland eller resten af verden. Der er det jo benhård business på mange måder. Men stadigvæk, vi kan blive rigtig bedre til at bruge og arbejde med vores kontrakter i den her sammenhæng. Jeg har taget lidt med fra kontraktteorien fra mit studie, bare lige for at nævne nogle af tingene. Proactive law, det er nogle begreber fra lærebøgerne. Proactive contracting, det handler dybest set om at give virksomheden sikkerhed for, at de opnår succes og giver dem juridiske værktøjer til at nå deres mål. Og det gælder ikke kun bygherre mod rådgiver eller entreprenører i den her sammenhæng. I virkeligheden begge parter skal tilgodeses at lave en god kontrakt. Jeg har læst rigtig, rigtig mange kontrakter, hvor jeg tænker, okay, det her, det er summen af alt bitterhed fra et liv. Men omvendt, der findes også rigtig gode kontrakter, synes jeg, derude, som kommer i udbud, hvor den er balanceret i virkeligheden på rigtig mange gode måder. Inden for proactive contracting, der fokuserer man på at fremhæve og styrke de positive elementer i kontrakten og undgå det uønskede. Det vil sige, at man ønsker sig ikke at indgå en konflikt, fordi der er ikke nogen, der vinder for det i hvert fald. Heller ikke bekymret, hvis det er inden for vores sag. Gode kontraktvaner. Forstå lovteksten i kontrakten. Skjulte krav. Ansvar og risiko, som ikke umiddelbart fremgår tydeligt. Det kan være, hvis der er underliggende ting, der gælder AB og sådan noget tilsvarende. Vær opmærksom på de områder, som kontrakten ikke beskriver her ved den juridiske default rules. Altså, der hvor der ikke er skrevet noget, der kan der sagtens være nogle andre ting, der træder i kraft. Så det er ikke kun teksten i kontrakten, man skal være opmærksom på. Det er også det, der ligger bagved. Kontrakten kan i visse tilfælde skrive sig selv på grund af juridiske normer og traditioner. Jeg kommer tilbage på til Nordic Policy lidt senere. Gør dig klart, hvordan du håndterer juridiske problemer, og lær af det ikke mindst. Og tag problemerne i opløbet, så de vokser sig store. Det er min erfaring fra virkelig mange år i branchen, at man i virkeligheden skal tage fat om det ret hurtigt. Og det er noget af det, som jeg forsøger at præge vores unge medarbejdere ved. Der er rigtig, rigtig mange af de unge medarbejdere, som på den måde virkelig har en barriere i forhold til at læse den kontrakt, de sidder med, at de er projektleder eller bare medarbejder på en sag. Og
det er en af mine kendelser, at de dybest set alle sammen skal i hvert fald have en minimum af en indblik i den kontrakt, de arbejder for at være med på et projekt. Den her illustration har jeg jo taget fra Værdibygs vejledning, som vi var en del af her. Hvor ligger vores egen virksomhed? For vores vedkommende, og nu er det primært på mig, der sidder med kontrakter, så er vi et eller andet sted hernede. Et sted mellem niveau 2 og niveau 3. Jeg vil rigtig gerne have, at vi kommer længere op. Men det kræver også en del tid, og det kræver en del engagement at få en hverdag at få beskrivet sine kontrakter helt op til niveau 5. Også fordi altså, vores virksomhed, det er ikke kun i Danmark, vi arbejder i alle mulige andre lande. Vi arbejder både i Nordamerika, og vi har et kontor i Mellemøsten, som bliver lukket ned nu, men vi har en del kontrakter i Mellemøsten og Danmark og i resten af Europa. Og den pamflet af forskellige kontrakter og kontraktaftaleforhold rundt omkring, det gør bare, at det er svært bare at ensrette kontraktstyring på tværs af alle de her forskellige markeder og de forskellige aftaler. Men det viser nogle af de ting, vi lige gør. Når vi får et udbudsmateriale på f.eks. en offentlig kontrakt, det kan være et skole, også et sygehus, men nu tager vi et sygehus, men så får man typisk et udbudsmateriale, der består af måske over 100 forskellige dokumenter. Det betyder ikke, at det er kontraktuelle dokumenter alle sammen. Det kan også godt være opmålinger, det kan være byggeprogram, det kan være you name it. Men der er virkelig, virkelig mange data, der skal håndteres, når man får sådan et udbudsgrundlag, som ligger til grund for en kontrakt. Og det vi så gør, eller det jeg gør, det er jo sådan set at forsøge at samle så meget information som overhovedet muligt i et internt kontraktuelt abstract, eller et resume af, hvad er vigtigt for det her udbud, for netop at give det videre til medarbejderne og til de team, der skal sidde med. Andre værktøjer, som vi bruger internt ved Zebra, det er sådan en projektlog, og det talte vi også om i forhold til den manual, som vi kommer ud, eller den her pamflet, der kommer ud nu her, som følger med igennem projektet, hvor man sådan lægger lag på lag af niveau, hvad hedder det, information ind specifikt på det her projekt. Så projektlederen har den med og ajourfører den, men også at medarbejdere, der kommer ind, kan læse op på det, lige sådan en journal i sygehusverdenen faktisk, så har vi en projektlog, som på den måde fase efter fase summerer de punkter, som er vigtige, og det, der ikke er relevant længere, det tager vi ud. Så der hele tiden er sådan en gennemgående ting. Så er jeg rigtig meget, så præger jeg meget af vores projektmedarbejdere omkring risici og muligheder af kontrakten. Jeg vil altid at fokusere på de største risici i kontrakten. Det nytter ikke noget at begynde at tage fat i petitessen og noget i kontrakten. Det der virkelig betyder noget, det er der, man skal fokusere. Og så prioritere vores indsats i forhold til kontrakten. Når vi får en kontrakt ind, så kan det ikke nytte noget, at vi highlighter alt, som på en eller anden måde har et eller andet kant i forhold til det, som vi synes kan være svært i kontrakt. Prioritere der, hvor det er allervigtigst. Kommunikere tydeligt til projektholdet. Hvad er det, I skal være særlig opmærksom på? Er der nogle dagbøder, eller er der nogle terminer, som skal være særlig opmærksom på? Hvorimod det herovre, det er måske knap så vigtigt. Det kan vi nok komme ind. Potentielle faldgrupper i kontrakten kan i langt de fleste tilfælde forudses på forhånd. Og ved at arbejde med kontraktens bestemmelser, så gør vi vores projektforløb mere robust. Og de forskellige projektdeltagere, selv fra den yngste konstruktør til den ældste arkitekt, får et større engagement, når de finder projektet. De efterspørger faktisk selv, i forhold til at blive opdateret på, hvad det er. Forhandlingslog i kontraktforhandlinger, det er også noget, vi gør brug af. Det her billede er bare taget fra en kontrakt for et af vores projekter nede i Mellemøsten. Og det her er en del af kontrakten, det er en bilag til kontrakten, men det er virkelig, og det er et af mange, mange sider.
Og det er i virkeligheden nogle kontraktuelle bestemmelser, som så bliver replik næsten udvekslet ind til kontraktindgåelsen, og som bliver en bilag til kontrakten, som forstærker, kan man sige, eller styrker den fortolkning af kontrakt, der nogle gange ligger til grund, når man har haft en forhandling op til. Så det er også et rigtig godt værktøj, især når man er ude, kan man sige, på markeder, hvor der ikke er nogen fælles betingelser, som ligger til grund for en aftale. Så kan det være rigtig, rigtig godt at få specificeret nogle af de her punkter. Så bruger vi også visuel kommunikation. Jeg nævnte før, jeg lavede en masterafhandling med Aarhus Universitet omkring anvendelse af visuelle elementer i kontrakter, som er en sjov lille genre af et juridisk grundlag. Det herover, det er en entreprisekontrakt, som vi var totalrådgiver på opførelsen af et søcenter på Skamlingsbank på Kolding Kommune. Der skulle, i den sammenhæng, der skulle vi jo så lave entrepriseaftaler. Det er jo sådan set ikke den store hovedpine at gøre det, men det vi så lige gjorde, det var lige, at de små ting, man kan gøre i sådan en kontrakt, det er jo i virkeligheden, at fremhæve det, der er vigtigt. Nu er det ikke raketvidenskab at lave en entrepriseaftale, fordi den relaterer sig til udbudsmaterialet og AV. Men bare det at begynde at arbejde med at fremhæve noget til sådan der, og der er ingen tvivl om, at hvis du lader øjnene bulle hen over den her kontrakt, så er det øjnene nok fange det røde der. Og det er så dagsbrugsbestemmelser om til. Der er små ting, som man lige kan man sige, arbejder med grafikken eller den måde, du er sat op på, som gør, at det kan være noget nemmere lige at fange essensen af, hvad der er vigtigt. Ja. Fordi mange af kontrakterne, de er jo bare skrevet i en lang sådan ensartet tekst, og hvis du har 20 sider, så kan det godt være svært lige at danse et overblik og finde frem til det. Så det er sådan nogle af de elementer, vi søger at arbejde med i de kontrakter, som vi selv forfatter. Så meget små kan man sige, praktiske tips. Tidsterminer og sådan noget. Det bruger vi ofte, hvis man kan bruge afvikt til at få forlagt det ind. Det er vigtigt at kunne styre terminer. Når man sidder som en ikke juridisk uddannet projektleder, så er det vigtigt at styre på de tidsterminer, at det kan være et års gennemgang, det kan være 5 års gennemgang, det kan være alle mulige andre ting. Husk, altså sådan noget sådan om, at hvis man har nogle forhold, der er påpeget i et års gennemgang, og man ikke lige har suspenderet forældelsen, så skal man i hvert fald være opmærksom på, at inden 3 år, så skal man gøre noget andet, hvis ikke bygherren skal betale sin ret. Så nogle ting kan man jo styre helt banalt ved at køre igennem eller noget andet tilsvarende. Og det kan man det overblik kan man nemlig miste, hvis ikke man har en eller anden form for værktøj til at skabe. Og brug gerne de kendte, simple værktøjer. Nu er det her det er sådan en risikomanager, men vi bruger den faktisk også på kontrakter. Lav en log på, hvad synes vi, der er vigtigt i den her kontrakt, som vi lige skal være ops på. Enten på vegne af en bygherre, eller som rådgiver os selv. Altså, de simple værktøjer, de fungerer faktisk overraskende effektivt i dagligdagen. Eller gå helt digitalt. Jeg vil sige, vi er ikke gået helt digitalt på nogen måde på kontraktsiden. Der findes alle mulige kontraktstyringsplatforme. Vi har kigget på nogle af dem, men vi har ikke selv fundet noget, som fungerer 100% endnu. Det igen, mange af dem her, de er sat op til sådan nogle mere standardiserede, tænker jeg, leverandøragtige kontrakter. Byggebranchen, den synes jeg, man stikker lidt i alle mulige retninger, og hvis man er i flere lande, så er det rigtig, rigtig svært til at fungere på en platform, men vi undersøger stadig markedet, tak med, at der kommer nogen her. Så jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har erfaring med kontraktstyringsværktøjer og digitale platform, men det er i hvert fald noget, vi kigger på os. Og faktisk det sidste slide, og det minder måske om et af de illustrationer, vi har været tidligere i dag.
Det er noget, jeg plejer at vise til vores nye studerende, som starter i praktik, om det er konstruktørstuderende eller arkitektstuderende. Det her, det illustrationen over til venstre, det er jo sådan et principielt, et kontraktuelt netværk i en helt almindelig dansk byggesag med en total rådgiver her, som skal være arkitekt eller ingeniør, som skal være en bygherre her. Og det virvarer kontraktuelle relationer, der er rundt, de er faktisk mange grenet, når man ser på det ovenfra. Og det, man måske ikke tænker over, den ny og ung arkitekt, det er, at hvis du laver et eller andet, hvis du glemmer at aflevere et eller andet, eller gør, at en leverandør helt her i det her, misser en dagbrud, eller misser en termin, og dermed falder lige falder dagbrud, så er der faktisk en vej hele vejen tilbage til rådgiveren i den sidste ende, hvis vi er begået en fejl. Så man skal virkelig være opmærksom på, hvad det er for nogle relationer, vi har i det store netværk, når vi arbejder med dyr. Jeg tror, det var kort og godt, hvad jeg havde med i dag. Så er der nogle spørgsmål? Fint, tak. Tak, Fred. Ja, der er også nogle minutter til spørgsmål og kommentarer. Og Rolf har selvfølgelig markeret, at der er andre. Så læg gerne ud, Rolf. Er kontrakten skrevet under, eller hvornår har I noget at forhandle om? Hvad sker der så? Det kommer man på. Altså, hvis det er en udbudssituation, så er der jo sjældent særlig meget at forhandle om. Fordi der skal man jo spille alle parter i. Så jeg kan måske bedre udtale mig, bare at vi har, kan man sige, private bygherrer, hvor de jo ikke er underlagt forskellige bestemmelser. Og det varierer meget, hvis vi... Ofte så tænker man, når det er en forhandling omkring kontrakten, så er det jo primært omkring honorar, eventuelt ydelsen. Og det er det jo også i mange tilfælde, fordi det er jo der, hvor der er en volumenknap, man kan skrue op og ned på. Men vi forsøger også, hvis der er nogle bestemmelser, som kan være urimelige, eller nogle betalingsbetingelser, der kan være urimelige, så går vi ind og forhandler om det. Og det synes jeg da, at de fleste bygherrer har en... De har også et blik for, at det skal være balanceret. Det er sjældent, at vi har nogen, som er meget, meget skuldsat, som står hårdt på deres. Fordi det er jo en relation, vi indgår. Det er samarbejde. Og kan man sige, kontrakten er manualen for det gode samarbejde. Så hvis vi fornemmer, at det er en envejsvej fra bygherren over mod rådgiver, så sker det også, at vi siger nej til den slags. Så. Men det er jo super spændende. Det er typisk, så er det jo honoraret, man kommer til at forhandle om i den sammenhæng. Og mindre end det bestemt. Der var. Ja, nu er det min opgave. Han fortalte, at budstrukturen, den kunne han godt lide, fordi så var der ligesom noget om at gætte. Hvordan forholder I jer til det? Omkring bud og den gode kontrakt? Altså, som udgangspunkt er det jo ikke bare jublen glad over en budsbestemmelse. Jeg kan godt følge bygherren i, hvorfor de vil have den i nogle tilfælde. Især hvis der er nogle tidsterminer, der kan udløse nogle eskalerende omkostninger på bygherresiden. Det er jeg helt med på. Vi indgår selvfølgelig selv i kontrakten med bodsbestemmelser mod os som rådgiver, enten som totalrådgiver eller underrådgiver. Men det er da noget, vi altid anfægter, og nogle gange så ser vi nogle rimelig store bodsbestemmelser, som går ud over ABR, for eksempel RAM. Og der trykker vi lidt på, fordi det virker ude af proportioner måske, som en rådgiver får 100.000 kroner per dag i dagsbod, men i hvert fald hurtigt blive træt af en lang. Men jeg faktisk aldrig, jeg tror det, jeg har oplevet, at vi så har indblandet en bod på noget tidspunkt. Men det er noget, vi respekterer, at det er der som værktøj for en bygherre. Og andre gange, så forsøger vi at få den forhandlet ved eller ud.
Hvordan gør I i forhold til jeres underentreprenør? Ja, så er vi jo nødt til at lade dem gå videre, så spejle, altså vi kan ikke stå med et ansvar, som en underrådgiver dybest set også har. Altså, hvis vi har et ansvar, og vi ikke performer, så er det selvfølgelig ikke vores underrådgivers ansvar. Men hvis de ikke performer, så skal vi være en til en på underrådgivningsaftalen med dem.